Over på Kunstmuseet, altså vores nabo, der er det en stor vinterudstilling. I dag åbner vi en ny vinterudstilling om for lov. En udstilling, som I unge mennesker har lavet. Det er en udstilling, der giver et godt indtryk af, hvordan I engagerer jer, når I får en opgave. Vi kan se, hvor kreativ I er. Og det, og han kom som bekendt til verden i Tønder. Det er vi stolte af. Derfor har vi fejret og hyldet vinger på mange måder gennem hele året. Det er utroligt dejligt, at I unge mennesker også er med til at hylde vores store bysbarn med denne flotte udstilling. Det er også godt, at I gennem undervisning har stiftet nærmere bekendtskab med vinger. Det er godt, I har ladet jer inspirere af ham. For vinger er jo virkelig inspirerende. Hans arbejde er højeste karat. Han er anerkendt og verdensberømt. Og så kommer han her fra Tønder. Det kan da godt sætte drømmer og visioner i gang for sin værk. Drømmer og idéer kan blive til virkelighed, hvis man arbejder målrettet og engageret. Det har Vinger vist, og det har I vist med denne flotte udstilling. Og når jeg ser mig omkring her i dag, så er jeg tryg ved vores fælles fremtid. For jeg kan se, at I er i stand til at tage udfordringer op og løse opgaver med åbent sind. I kan skabe nye og spændende løsninger. Og det ser vi her på Rådhuset, ved den anden ende af ferien. Og det ser vi over på museet. Vinger selv kan jo naturlig også ikke være med i dag. Jeg tror ellers, jeres udstilling vil have glædet ham. Til gengæld kan vi glæde os over, at vi har fået besøg af Vingers datter, Eva Vinger. Det er vi glade og taknemmelige for. Så velkommen til dig, Eva, og velkommen til din mand, Per Gustav. Til slut vil jeg gerne sige til jer unge mennesker, dette rådhus er også jeres rådhus. I er borgere i denne kommune, og selvom I måske ikke har behov for så meget kontakt med offentligheden nu, så kan I godt få indflydelse på. Hvis I har gode idéer til, hvordan vi gør Tønder Kommune til en endnu bedre kommune for jer og alle andre, så er I altid velkomne. Så hører vi gerne fra jer. Til sidst, tak for jeres indsats og jeres engagement. Og nu vil jeg give ordet først til Åge Mogensen og herefter til eleverne. Jeg vil fortælle lidt om jeres arbejde. Åge Mogensen, værsgo. Tak. Lad os se. Vi er selvfølgelig gået og glæder os over Vinders fine møbler. Da jeg skulle herover i går og se, hvad I har præsteret, så må jeg sige med det samme, at glæden den bredte sig. Det er en ren fornøjelse at se, hvad I har fået ud af. At se Vinders stole og tænke over Vinder og prøve på at brodere videre på Vinders tankegang. Så super godt gået. Borgmesteren sagde, at Vinder han er kendt, og han er virkelig kendt. Han er kendt i hele verden. Og der er sågar nogle steder, hvor man kalder ham stolekonge. Og det kommer simpelthen af, at han gennem hele sit liv har tegnet stole og stole og stole og alle stole. Han var enormt kreativ og enormt produktiv. Thank you.
Det er en hippie-skole, der kæder sig ud. Skala FM. Den 15. november skal du være med til årets største, sjoveste og hyggeligste julemandsløb i en god sagstjeneste. Skala FM Santa Run i julebyen Tønder. Tag din familie, dine venner og masser af julestemning med på 3, 5 eller 10 km julemandsløb. Morgenministeriet sender jer afsted fra Skibbroen, og når I kommer i mål, er Liga, Emily DeForest og Sander klar til fest. Overskuddet fra Santa Run går til den lokale afdeling af Broen Danmark. En velgørenhedsorganisation, der hjælper udsatte børn og unge i Tønder Kommune. Se alle detaljer på skala.fm. Spænd løbeskoene og få dig tilmeldt på nembillet.dk. Skala FM Santa Run i samarbejde med Eko og Tønder Handelsstandsforening.